I år er det 50 år siden min første digtsamling kom. I hele mit forfatterskab har jeg været dybt og ydmygt taknemmelig over for, at grupper af mennesker, der har følt sig udenfor, følt sig forkerte, har skrevet, om jeg kunne være deres talerør. Det kan man ikke altid, fordi man skal kunne genkende nogle ting og finde ud af nogle ting for at kunne skrive om det. Men min drøm var jo, at nogle af de ting, jeg skrev, og mange andre har gjort, skulle skubbe lidt, så vi fik et bedre og bedre Danmark. Nu er det som om, det er alle grupper, der er uden for normen, undtagen nogle få, der bliver stenrige i øjeblikket. Og det lykkedes på en eller anden måde for højrefløjen at få alt for mange af os til at tro, at folk på kontanthjælp er dovne, og de lever et liv i luksus, og de gider ikke bestille noget. Hvor sandheden er, eller virkeligheden er, at langt de fleste på kontanthjælp har alvorlige problemer. Mange fejler noget psykisk, og når fejler noget psykisk, så er det helt forfærdeligt ikke at vide, bare hvor ens lille smule penge kommer fra. Enlige mødre er stillet meget hårdt. Børnene må selv tjene deres penge, og det er jo ikke alle børn, der kan det. Det kan de selv, når de er små, hvis de skal gå til spejder, eller i svømmehal, eller til idræt. Altså ikke noget vildt dyrt og fint med violinspil, eller sådan noget, men de ting, der gør, at de bliver sociale, det har den ene mor ikke råd til med børn på kontanthjælp. Det er rystende og til at kaste op over, at man i øjeblikket laver nogle ressourceforløb. Det lyder rigtig, rigtig fint forløb med ressourcer, hvor man kan finde på at sende mennesker til en halv time om ugen i arbejdsprøvning, arbejdspraktik. Og den der praktik hedder med gode grunde sengepraktik, fordi man skal faktisk have en seng med, eller i hvert fald skal man kunne ligge ned. Og det kalder man at hjælpe mennesker individuelt, i stedet for at indrømme, at det er en spareøvelse, der går ud på at undgå at udbetale førtidspension, så man bliver rig af det. Men i hvert fald kan en menneske, der hører stemmer eller meget angst, f.eks. skizofrene, få en ro, hvis førtidspensionen er på plads. Så de skal rende på offentlige kontorer og prøve at finde ud af, hvorfor brevene taler til dem, eller hvad der sker nu. Jeg er meget, meget ked af det her. Jeg er vred over, at fordi vi jo alle sammen, vi skal prøve sammen at redde de sidste rester af det velfærdssamfund, eller det anstændige samfund. Velfærd lyder som noget, man giver nogen. De fleste af os her er vokset op i, nemlig at vi har lært sådan på ryggraden, at de bredeste skuldre skal bære de smalleste byrder. Og der tynder man mere og mere ud nu. Jeg synes, det er så uhyggeligt. Og jeg synes, vi sammen må kæmpe for et anstændigt Danmark. Hvis jeg ikke havde en rygskade, gik jeg her på gaden i dag. Men jeg ønsker den her bevægelse en stor styrke.